sammen. I dag skal vi spille GTA 5 på PlayStation 4, men det er ikke online. Så ja, det bliver sjovt. Så trænger vi til højre og venstre, og så skal vi prøve at fange på buer. Det bliver lidt. Don't make this any worse than it already is. Nej, det laver jeg. Move, way up. Ja, det er lidt irriterende. Og vi giver ikke de penge tilbage. Nej, vi er i gang selv på vores. Kus. Nej, vi gider ikke gemme det. Men sådan, så grøn. Så Og så et kryds. Vi kører rundt i byerne igen og igen. Det er sjovt og sjovt og sjovt. Igen. Senere vil vi lave en tidlig video. Ja, den her video var det kun 3 minutter eller sådan noget. Men vi laver tidlig videoen i dag. Så ja, det bliver sjovt. Hvis I skriver til os, så vil vi også gerne prøve det måske på PlayStation 3. Eller nej, måske ikke. Vi har gået rigtig lidt ud til noget. Jo. Vi køber nogle masker. Så skal vi lige købe nogle masker. Ja, så de skal være rigtig sjove. Hvis I kan lide den, så giv en like. Så skal vi lige købe nogle masker. Får du købt den der? Det var bare ud den der mission. Og vi køber plads. Skal vi bare købe den? Jo. I could really use a vacation. Synes du, You know it. Jo, bare køb den. Så ser vi fedt ud. Sådan ser vi ud. Goodbye, friend. Hvis nok kan en ny Holy trøje. shit. That's what I thought, bitch. Hvad sagde han lige? Hvad sagde han lige om der? Ja, vi slutter videoen nu. Det er sæson 1, det her er GTA, så er vi slutter.